er jeg til det, eller er jeg ikke til det? Det skal bare være dyrt, og så skal den bare være grim. Ej, vi har venindesko. Ja. Sneaks er f***ing optur. Sorry. Men hvad med dad sneaks? Dad sneaks? Ja, det der, det er dad sneaks. Er det her dad sneaks? Det er dad sneaks. Hvorfor har jeg ikke fået sådan Ja. Altså, gummisko, som jeg også kalder dem. Jeg kalder dem gummisko. Det er sneakers. Lidt, ja, det er lidt poppet at kalde dem sneakers, synes jeg. Det er det, det hedder. Dad sneakers. Du kan lige tage dine egne. Du kan lige tage dine egne. Dab sneakers, we love it, we love it. Jeg vil ikke kunne pulle den her off. Jamen, jeg tror godt, du ville. Jamen, jeg tror også godt, du ville kunne. Jamen, jeg ruller jo sådan nogle her. Jeg ser min. Hvad er forskellen? Hold da ferie. Ej, vi har venindesko. Ja. Det er fordi, jeg følger med på din Instagram. Så købte jeg dem her. Nice. Men det er jo lidt af de der ens far gik med 90'erne. De er lidt sådan chunky, lidt store. Jeg vil have dem større og vildere og mere grimme. Altså, det er jo bare... Det vil jeg egentlig også gerne. Ja, det er nogle gange den der store sål og sådan noget, hvor jeg... er jeg til det, eller er jeg ikke til det? Men fik de hvide. Altså, jeg er ret vild med sådan, at du ved, lyse sneakers bare generelt. Jeg har sneakers på. Der er altså ikke noget dan over dem. Hvis nu din far iførte sig sådan nogle her, eller det bare var det, han gik i, ville du så synes, at de var lige så fede? Går han i sådan nogle her? Ja, det gør han faktisk også sådan noget. Hvad hedder de der? En kjole. Vil du tage dem her på for at blive højere? Ja. Det er fedt, når man handler. Så kan man altid lige se, hvor de andre er henne. Til gengæld udnytter folk ens højde. De der små gamle damer, der ikke kan nå tingene. Jamen, det gør de bare, fordi de vil se en mand strække sig. Åh, unge mand, gider du strække dig efter cornflakesene? Ja, det gider jeg godt. Du og bare købe de dyreste af de dyreste. Ja, det kan faktisk ikke blive dyrt. Nej, det skal bare være dyrt, og så skal den bare være grim. Og så er det bare fedt. Yes. En dad-sneaker er en due, hvis man er Michelles far. Ellers ikke. Jeg synes, det er en lækker due, den her. Hvad synes du så om den her? Jeg synes, at dad-sneaks er due. Med mindre du er en dad, så vil jeg sige en don't. Det giver ikke nogen mening. Hvad mener du? Jeg er sgu da ikke far. Nej, du må også gå hjem. Nå, det er klart. Ja. Nå, smil. Hvornår er det ikke en dad-sneak? Hvornår er det ikke en dad-sneak? Det kan jeg sige det. Er jeg shiny? For jeg føler mig shiny. Shiny. Og den klæder faktisk alle. Altså både herrer og damer. Ja, nu blev det lige lidt overmodet. Jeg kan sådan præsentere den for dig. Ligesom en flaske vin. Okay.